Han blev 1930 og understation af trukket ud i kulde, for at se nærmere på en af subkulturerne inde i sin hjem, nemlig posehuset. Jeg vil fordomme over for alle forskellige grupper af mennesker, der bliver klart at tage her, hvor folk kan komme og diskutere lidt mere udstrejet i blandt andet. Vi starter med, at vi sender energi, altså som har en efterårsbeskæring eller noget, hvor vi energi prøver på at tænke så godt, at vi kan fire arrangementer frem, eller sådan noget med hensyn til, hvem vi vil have til sponsor eller til forretning og sådan noget. Og så også for at kunne lave noget reklame, så kan vi se, at vi har en ringer med til, vi har et medlem i København, som vi kan ikke gøre for det, fordi det er nemmere at kontakte med banen med det andet. Og så laver vi den program, og så kommer vi til at have et kvartal, og så kan vi den op, og så kan vi lide, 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 og så er det simpelthen bare, ja, nærmest noget fast personale, som kommer. Vi kommer lige fra de danske syd og sør, vi kommer lige fra de danske syd og sør, vi kommer lige fra de danske syd og sør, vi kommer lige fra de danske syd og sør, under grund af hvad I hører, hænger løs med den vildeste pose, ikke rører, og falster ej i huset, vi er tæt på, er det fedt, mit navn det er Gop, og jeg vil rappe lidt, ser du, jeg er for falster, vokset op ved sydens kyst, cirka 6 kilometer syd for Marien. Og vi er stolte af, at den ikke ligner USA's. På faster bombelyrik, der er langt fra gammeldags. Det er ny tænkning, det er ikke til at røre. Og stilen kommer lige fra de danske syd og sør. Vi kommer lige fra de danske syd og sør. Vi har på, hvad der er, der er nogen, der rører om, at man skal lave noget i det, der er nogen, der rører om, at man skal holde kultur på, og hoppe skandaler. Vi har lavet en undergrundsting, hvor vi ikke tænker, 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 hvor vi ikke t
Hvor svar, ikke fisker.